TV2 har gjort denne uge til en temauge om danskerne og de fremmede. Vi har kaldt eftermiddagens program en høring og bedt nogle vidner og 2 advokater om at komme ind for at få belyst nogle spørgsmål for os. Hvem er de fremmede, og dermed hvem er vi måske også selv? Hvad er det positive og hvad er det negative ved at have et fremmed islet i befolkningen i Danmark? Hvad enten der er tale om flygtninge eller der er tale om indvandrere. Og hvis det giver problemer, hvad er det så for en slags problemer, det giver os, og hvordan kan vi måske løse dem? Advokaterne er professor Ole Hasselbalch, der også er kendt som formand for den danske forening, og det er Politikens chefredaktør Thøger Seidenfaden. Vidnerne vil jeg ikke præsentere i denne omgang, det kommer vi tilbage til senere. Vi vil bestræbe os på, at de 2 advokater får lige lang tid at tale i, lige lang tid at afhøre vidner i, og til at hjælpe mig med at føre kontrol med det har jeg Helle Høj, og hendes domme, det er de eneste, der er inappellable i dag. Det er ikke meningen, at udsendelsen skal munde ud i konklusioner eller i domme fra vores side. Flere af vidnerne og de 2 advokater er indbyrdes stærkt uenige, men jeg vil bede om, og jeg tror også, at alle er indstillet på, at vi prøver på at holde os til det, der er emnerne for i dag. Jeg skal sige, at advokaterne selv vælger i hvilken rækkefølge de vil høre deres vidner. Først får de 2 advokater, Ole Hasselbalch og Thøger Seidenfaden, lejlighed til at fremlægge deres hovedsynspunkter på det, vi gerne vil have belyst i eftermiddagens løb. Værsgo, Ole Hasselbalch. Tak. Befolkningseksplosionen ude i verden har udløst nogle voldsomme konflikter og skabt umulige levevilkår i store dele af den tredje verden. Af den grund er der opstået massivt indvandringspres på Danmarks grænser. Mængder af mennesker søger et nyt levested hos os simpelthen, fordi der ikke er plads til dem hjemme. Med humaniteten som påskud har vores politikere lukket øjnene for dette. Og det er til trods for, at det jo ikke har noget som helst med humanitet at gøre, at bruge vores trods alt begrænsede hjælpemidler på den tilfældige skare, som på den ene eller den anden måde har haft held til at bringe sig op til os. Skal det lykkes at afhjælpe den fattigdomskløft, som er den egentlige årsag til, at så mange banker på vores dør, så må vores hjælpemidler sættes ind der, hvor de gør mest nytte, og det vil sige i hjemlandene. I øvrigt er det også komplet uforsvarligt at lade store grupper fra aldeles afvigende kulturer slå sig ned her. Grupper, som vi ovenikøbet kan se vokser meget voldsomt i antal. På den måde flytter vi jo simpelthen bare konflikterne inden for vores egen dør. Alligevel er det således, at vores politiske elite driver på med dette multietniske eksperiment. Kendsgerninger forties og fordrejes eller affejes simpelthen under påskud af, at det kun er myter og hets. Og meningsafvigere stemples uden videre som højere ekstreme, racistiske fremmedhadere. Vi har været ude for os selv. Folk, der under sidste krig oplevede KZ-lejrene indefra, er blevet nazistemplet, ene og alene fordi de ikke ville godtage de slogans, som i dag opfindes i de humanitære organisationers såkaldte oplysningsafdelinger. Men selv denne meningspression har ikke skabt nogen folkelig opbakning bag den politik, der føres. Opinionsundersøgelserne viser tværtimod, at der er et ret massivt flertal imod den politik. Derfor står vi i dag ikke bare med et indvandringsproblem, vi står efter min opfattelse også med et informationsfrihedsproblem og med et ikke fungerende demokrati. Tak. Tak til Hasselbalch og Thøger Seidenfaden, en indledende bemærkning. Ja, tak for det, og jeg er selvfølgelig som alle andre meget glad for at få lejlighed til at debattere væsentlige spørgsmål. Jeg synes på den anden side, at det er vigtigt at markere her ved udsendelsens start, at vi jo er nået ganske langt i den forkerte retning i dansk debat, når en udsendelse som denne grundlæggende bygger på en model, der hedder at være for eller imod de fremmede. Det synes jeg er et meget trist tegn på en forringelse af debatniveauet herhjemme. Fordi man kan jo ikke være for eller imod de fremmede i al deres mangfoldighed. Lige så vidt som det vil være sindssygt at diskutere, jamen kan vi acceptere 5 millioner danskere, når vi ved, at mange af dem er seksualforbrydere, og er der andre, har taget af kassen, og er der andre bankrøvere. Man kan ikke stille spørgsmålet så generelt op. Og det gælder i det hele taget de spørgsmål, som vores ordstyre nævnte indledningsvis, at de lægger op til forenklinger. Men det må vi jo så tage undervejs,
Vi må tage dem i diskussionen, vi må tage dem med de gæster, vi har indkaldt i dag. Men jeg vil godt bringe diskussionen til en start lidt ned på jorden i forhold til det, vi lige hørte om befolkningseksplosionen i verden som årsag til, at der findes udenlandske statsborgere i Danmark. Hvis vi taler helt konkret om, hvad det drejer sig om, så har vi i Danmark, hvis man vil kalde udenlandske statsborgere fremmede, og det er sådan den praktiske definition, vi kan bruge her i udsendelsen. Vi har ca. 200.000 udenlandske statsborgere i landet. Langt den største gruppe, over 80.000 af dem, stammer fra de nordiske lande eller fra vores partnere i den øvrige europæiske union, altså EU-borgere. Den næststørste gruppe, måske 70.000, er flygtninge, som kommer her i medfør både af de juridiske og de moralske forpligtelser, vi har i Danmark, til at tage imod folk, som er forfulgt, enten konkret personligt, eller som det er tilfældet for den store eks-jugoslaviske gruppe, som er kommet til de allerseneste år, på grund af krig i Europa. Og så er der endelig som den tredje største af disse grupper på måske, 50.000 mennesker, indvandrere, som er kommet her i medfør af en indvandringspolitik, som Danmark ophørte med at føre for en 20-25 år siden, altså hvor vi hentede gæstearbejdere til at hjælpe os med at gøre det arbejde, vi ikke selv ville løse. De er her stadig, og de har selvfølgelig fået børn, og det drejer sig altså omkring 50.000 mennesker, først og fremmest tyrkere. Det er realiteten i det, og der er jo ingen sammenhæng mellem, hvor disse mennesker kommer fra, og befolkningseksplosionen i Bangladesh, eller hvad man nu ellers forbinder med befolkningseksplosionen. Så lad mig blot sige, min personlige indgang til det her, det er ikke at være for eller imod de fremmede. Det er at sige, det giver anledning til berigelse af det danske samfund, at vi har disse mennesker. Det giver også anledning til konkrete problemer, og det har typisk sammenhæng med de samme ting, som problemer for danskere har sammenhæng med. I det omfang, de fremmede her i landet er arbejdsløse, i det omfang, de har sociale problemer, i det omfang, de tilhører bestemte aldersgrupper, ja, så har de problemer, ligesom danskere meget ofte har det. Så har de ekstra problemer, sproglige problemer, andre problemer, som vi selvfølgelig skal hjælpe dem med. Men det grundlæggende er, det er konkrete problemer, det er meget forskellige problemer. De har ikke karakter af et eller andet samfundstruende stort skræmmebillede. For mig personligt, som sagt, er udgangspunktet, og det skal være mit sidste ord her i første omgang, er, at fremmede i landet, det er både en realitet, det er en udfordring, det er en mulighed for os i fællesskab. Min tip-tip-oldefar kom til Danmark, tysk soldat, marcherede op, efter at være deserteret til Jylland, og fik arbejde der. Og sådan er det jo sket gennem historien før, og det vil ske igen, og der er ingen panik at have i den anledning. Tak til Thøger Seidenfaden. Så skal vi i gang med vidneafhøringen, og det bliver Ole Hasselbalch, der skal kalde det første vidne herop. Og jeg vil sige det på den måde, at du får selvfølgelig lejlighed til, Ole Hasselbalch, først at stille de spørgsmål, som du gerne vil have vidnet til at belyse. Thøger Seidenfaden får lejlighed til at stille spørgsmål til det samme vidne, men det er op til Thøger Seidenfaden, om han vil bruge dit vidne, eller om han vil spare sin tid. Hvem vil du gerne høre først? Jeg vil gerne høre lektor Hans Olof Hansen, som er ekspert i befolkningslære, altså demografi, som videnskabsmændene kalder det. Hans Olof Hansen, vil du komme op i vidneskranken? Og som sagt, så er du statistiker fra Danmarks Statistik med speciale i demografi, altså beskrivelse af, hvordan en befolkning er sat sammen. Værsgo, Hasselbalch. Det sidste. Jeg kommer fra Københavns Universitets Statistisk Institut, og jeg er demograf. Så siger vi det i stedet for, altså ikke fra Danmarks Statistik, men fra Københavns Universitet. Undskyld til dig og til Danmarks Statistik, hvis der er noget at undskylde i den retning. Ole Hasselbalch, vidnet er dit. Hans Olof Hansen i 1992 omskrev Forsvarets efterretningstjeneste planlægningsgrundlaget for sin virksomhed, og man siger der, at den største trussel i dag kommer fra, og jeg citerer, islamisk fundamentalisme, befolkningseksplosioner og fattigdomskløften mellem nord og syd. Det hævder man altså er blandt de vigtigste trusler mod Danmark. Er det en vurdering, de kan være enige i? Jeg kan ikke tage stilling til det politiske i det, men jeg kan konstatere, at der er en meget betydelig befolkningsvækst i Afrika og i Middelhavsområdet i Mellemøsten. I Mellemøsten? Og om det så repræsenterer en trussel, en militær trussel mod os, det kan jeg slet ikke tage stilling til. Men der er måske en ting, man kan konstatere, det er, at de vækstproblemer, der er i denne del af verden, de kan ikke afhjælpes gennem immigration til Europa. Det kan vi simpelthen ikke klare.
Det er jeg enig i. Det er jo således, at demograferne siger, at befolkningsantallet i Mellemøsten og Nordafrika vil fordobles i løbet af de næste 30 år. Og Gaddafi er jo ovenikøbet sådan indrettet, så han siger, at vi har hernede, os muslimer, ikke en atombombe, men vi har jo dog en børnebombe, som kan bruges til at gøre verden islamisk med. Det er jo selvfølgelig et politisk synspunkt. Men denne fordobling, er det en realitet? Regner demograferne med en fordobling af befolkningstallet i Mellemøsten? Ja, bestemt. Altså, og der er mange fordoblingstider for forskellige lande i Mellemøsten, Nordafrika, som er væsentligt kortere, som ligger helt ned omkring 20 år. Og altså jo så er udtryk for, at der er meget betydelige vækstrater i disse befolkninger. Godt. Nu talte vi jo om, hvor mange udlændinge der var. Jeg sidder i den mærkelige situation, at jeg har her i min venstre hånd en skrivelse, som introducerer en ny bog, som skal sælges i anledning af, at vi nu hævder sig at have fået et multietnisk Danmark. Og der står der, at der er i alt 350.000 indvandrere og flygtninge. Det er udgivet af Kommuneinformation, denne her. Samtidig har Kommunernes Landsforening udgivet en pjece sammen med de humanitære organisationer, og der nævner man kun et tal på 180.000 her for et par år siden. Hvor mange fremmede er der her i landet? Ja, det kan jo være meget vanskeligt at gøre op, og jeg må sige, at de tal, jeg kender til, er minimumstal. Jeg kan sige, at jeg så Danmarks Statistik refereret i Jyllandsposten i går i et tillæg om bosnierne, hvor der var en tabel der, og deraf fremgår, at der er små 197.000 udenlandske statsborgere i Danmark. Ja, det er korrekt. Og så fik vi jo tallene rigtig refereret af Thøger Sejden. Det er formentlig statsborgertallet, men dem, der så er blevet statsborgere i mellemtiden, her er et lovforslag til nyt statsborgerskab til udlændinge, de er ikke talt med, og det vil sige, at vi kommer altså væsentligt højere op. Hvis det er jo et spørgsmål om, hvordan man definerer fremmede. Ja, det er rigtigt. Også efter min opfattelse. Må jeg spørge, hvor mange muslimer er her? Det kender jeg ikke, det tal. Og jeg tvivler på, at nogen kender det, fordi folk bliver jo ikke registreret efter deres tro. Nej, det er de ret i, men de tager helt fejl, at nogen ikke kender det, for der kører lige netop en antiracisme-kampagne, og der kan man få udleveret sådan nogle cigaretpakninger med såkaldt racistisk propaganda i. Og så står sandheden på bagsiden, så næste gang de sidder derinde og ikke ved, hvor mange muslimer her er, så står der altså her, har nøjagtigt 1,3%. Så de kunne bare være gået ned på dette reklamebureau og fået det hele at vide betalt af det offentlige. Det ville måske være må jeg spørge dem, hvordan tror de, væksten vil være i de etniske grupper i Danmark, hvis vi forestiller os en uændret udlændingepolitik? Vil den være moderat, eller vil der slet ikke være nogen vækst, eller vil den være meget stor, eller hvordan? Det vil jo afhænge meget af, hvordan man administrerer denne udlændingepolitik. Altså også, det afhænger af, hvor mange der ønsker at komme ind i. Uændret udlændingepolitik? Ja, men jeg vil hellere komme med en vurdering under antagelse af en mobilitet hen over landegrænserne. Jo, men nu spørger jeg, alt andet uændret, hvad vil der så ske? Vil der ske en meget stærk vækst, eller vil der ingen vækst ske, eller vil der ske en moderat vækst? Hvad er deres vurdering? Jeg er nødt til lige at redegøre for mine forudsætninger. Det har vi ikke tid til. Okay. Nej, men hvis mobiliteten hen over landegrænsen er, som den har været her i starten af 90'erne, og vi har fertilitetsforskel i befolkningen, som i starten af 90'erne, så er det helt klart, der vil være en vækst. Og det er klart også, at den vækst... Vil den være meget stærk, eller hvordan? De har sagt til pressen, at den vil være meget stærk. Ja, men det vil jeg godt fastholde. Ja, det selvfølgelig. Godt. Men jeg vil understrege, at det er en konsekvensberegning. Det er ikke en prognose. Nej. Professor P.C. Mathisen, som også har været professor i demografi, han udgav for nogle år siden sådan en lille bog til skolebørnene i dette land, hvor de kan læse lidt om, hvordan befolkningen udvikler sig. Samtidig bliver der udgivet en anden bog af journalist Rune Bæk. Hvis vi tager P.C. Mathisens bog og slår op, så kan vi se, at der er en graf, som viser, hvordan antallet af udlændinge har udviklet sig gennem årene. Der kan man se sådan en vækst, som går den vej op. Men tager man derimod Rune Bæks bog, det er den, jeg vil lige sige, det var den blå streg der, vi så på tv-skærmen. Tager vi Rune Bæks bog, så er der et helt andet tal. Jeg ved ikke, om vi kunne få det frem på skærmen. Der er en helt anden graf. Den ser sådan her ud. Der kan man se, det ligner jo nærmest en vandret forløbende kurve, og altså ikke spor alarmerende. Jeg nævner det kun for pudsighedens skyld,
Jeg har selv undret mig over, at man har en professor til at sidde og lave sådan noget her, og så har man altså en reklamemand til at sidde og bringe en anden graf. Jeg vil sådan set ikke... Jeg vil gerne lige høre, om vidnet har nogle kommentarer til det. Jeg ville gerne spørge, om der var noget spørgsmål i det. Nej. Nej, okay. Det er kun for at illustrere forskellen på det materiale, universitetets folk laver, og det, som bringes ud til skolebørnene. Men jeg vil tillade mig så at spørge mig, om jeg kan konkludere som følger. Der er et enormt befolkningspres på Europa. Og fastholdes den nuværende udlændingepolitik, så må vi altså regne med et stærkt stigende antal fremmede i Danmark. Og punkt 3, jævnfører disse eksempler fra bøgerne her og denne kampagne. Man skal passe nederdrægtigt på med de tal, man får stukket ud som led i de officielle såkaldte oplysningskampagner. Er min konklusion korrekt? Det sidste er jeg i hvert fald fuldstændig enig i. Og det første vil jeg nok gentage de reservationer, jeg kom med for et øjeblik siden. Altså man kan ikke vide, hvordan forholdene vil udvikle sig i Mellemøsten, men det er jo en rationel ting for mennesker i Mellemøsten at søge hen, hvor forholdene er bedre. Men om man i Europa vil tillade det, det tvivler jeg meget på. Ja, det er jo op til os selv. Ja. Og der kan så være en anden effekt af denne befolkningsvækst helt lokalt. Altså man ser i flere af disse mellemøstlige lande, at institutionerne faktisk er i opløsning, under nedbrydning, og der er en vækst i fundamentalismen. Så meget desto mere. Og det har for meget at gøre. De er i det, man kunne kalde en malthusiansk situation. De har en voldsom ubalance mellem den materielle vækst og befolkningsvækst, og jeg tror altså, presset bliver først og fremmest rettet imod disse landes politiske og sociale organisationer. Ja, de vil bryde sammen, antagelig. De vil bryde sammen. Ja, tak. Jeg vil spørge Thøger Seidenfaden, om du har noget at spørge Hans Oluf Hansen om? Jeg har et ganske kort, konkret spørgsmål. Jeg sidder her foran mig med de statistiske oplysninger vedrørende udenlandske statsborgere opgjort i årene fra 91 og frem til i dag. Og jeg ser, at vi har hørt med om Nordafrika, både under Ole Halsbergs generelle indlæg og her under krydsforhøret. Og jeg ser altså, det er eneste land, hvor man har talt om en gruppe, som er værd at nævne statistisk. Det er Marokko, og der befandt sig ifølge Danmarks Statistik i 1991 3.040 marokkanere i landet, og der befinder sig nu altså i 1995 3.227. Er du enig med disse tal? Nej, det er det naturligvis ikke, men jeg opfatter det, du nævner for mig her, det er historiske tal, ikke sandt? Og det Hasselbalch opholder sig ved, disse fordoblingstider, ikke sandt? Ja. Det er jo hvad hedder det? Jeg spurgte, om du var enig med mig i, at det er de korrekte tal. Jamen, det er jeg enig med dig i. Det var bare det, jeg ville vide. Okay. Og mit næste spørgsmål, for nu at tage det land i Mellemøsten, hvis udover Nordafrika, så talte vi meget om Mellemøsten, som har den største repræsentation her i kongeriget af forskellige meget indlysende politiske årsager, så har vi en del flygtninge fra Iran. Og der kan man, Danmarks Statistiks tal viser, at vi havde i 1991 8.977 iranere her i landet, og de fleste af dem er selvfølgelig flygtninge. Og i 1995 er tallet faldet til 7.678. Har du nogen uenighed med de tal? Nej, jeg vil slet ikke angribe validiteten af disse tal. Så har jeg ikke flere spørgsmål. Jeg stiller et supplerende spørgsmål. Ja. Kan det ikke skyldes, at de er blevet naturaliseret, altså har fået dansk statsborgerskab? At udlændingetallet inden for de grupper er faldet? Det er klart, at naturalisation udgør en form for afgang fra en given statsborgergruppe. Men udvandring er jo en anden afgangsårsag. Og så er der jo tilgang også, og det bestemmer alt sammen. Vi kan vel formode, at de ikke rejser tilbage til Iran, vel? Jeg har også naturalisationstallene her, som jo netop for iranere er høje. Men jeg har ikke flere spørgsmål. Tak, og jeg skal så lige sådan for en ordens skyld sige, at naturalisation, det er det samme som at blive dansk statsborger ved lov. Ja. Tak fordi du ville være med, Hans Oluf Hansen. Du får næppe lejlighed til at sige mere, men hvis du lige pludselig under afhøringen sidder og brænder med et eller andet, som du mener skal frem, så prøv at markere, så skal jeg se, om vi får tid til at få dig ind igen, og så får du lejlighed til at sige det, du gerne vil have sagt. Okay. Jeg skal bede Thøger Seidenfaden om at fortælle, hvem hans vidne nummer 1 er. Jeg vil gerne bede om, at Morten Kjærum kommer herop fra Danmarks Center for Menneskerettigheder. Og det er Morten Kjærum. Tak fordi du kom. Og du er direktør for Dansk Center for Menneskerettigheder og tidligere leder af asylafdelingen i Dansk Flygtningehjælp. Thøger Seidenfaden. Jeg fortalte indledningsvis om, at den største gruppe af
ikke danske statsborgere her i landet, ud over nordiske og EU-borgere. Det var flygtninge, folk, der var kommet her som flygtninge. Og det har selvfølgelig en baggrund. Jeg vil godt bede dig om ganske kort at ridse op, hvad er egentlig det mønster, vi ser i de internationale flygtningestrømme, og hvad er det for nogle problemer, der ligger bag? Altså, der er i dag ca. 20 millioner flygtninge i verden. Hertil skal man så lægge 26 millioner internt fordrevne. Det er altså mennesker, der endnu ikke har haft mulighed for at krydse en grænse, eller ikke får det måske. Og hvis vi så ser på, hvordan fordeler de sig på de forskellige regioner i verden, Afrika, Asien, så er der en klar tendens, nemlig at cirka sted mellem 85-90% af verdens flygtninge opholder sig i syd. Det vil sige i Afrika, i Latinamerika, i Asien, delvist også i nogle af de tidligere sovjetiske republikker. Og så er der altså en cirka 6 millioner flygtninge tilbage til fordeling mellem i Europa. Og når jeg snakker Europa, så taler jeg ikke kun om EU, altså traditionelt rige Europa, der taler jeg så om hele Europa, også de tidligere østeuropæiske lande. Må jeg så spørge dig, Europa tager altså så at sige en lille del af det globale flygtningeproblem og tager sig af. Men er det sådan, at Danmark inden for rammerne af Europa tager uforholdsmæssigt mange flygtninge, jeg tænker på sammenlignet med vores nabolande? Vi tager ikke uforholdsmæssigt mange, men vi tager en pæn del. Vi tager, lad os sige, vores del af det. Jeg vil tro, hvis man tager Europa som sådan og rangerer efter antal indbyggere, flygtninge per indbygger, så lander vi på omkring en 4., 5., 6. pladsen. Jo lidt efter, hvordan man gør det op. Statistik er jo noget svært noget, men altså, vi ligger pænt med. Foran os ligger lande som Tyskland, Holland, Sverige, naboland, men også interessant, Kroatien, Slovenien, som jo er unge demokratier, som så sandelig tager en væsentlig del. Kroatien ligger med 1 flygtning per 25 borgere. Det er jo altså noget, der tæller noget. Vi havde altså i størrelsesorden til hele Europa, ikke kun EU, noget med 6 millioner flygtninge. Og der vil jeg så spørge dig, hvordan er udviklingen i det her? Er det så, nu talte vi lidt før om fordoblingsperioder osv. Så hvad er tendensen? Er det sådan, at vi snart kommer til at tage imod 12 millioner? Så det er svært at forudse. Men altså, hvad har tendensen været for at tale om noget, vi kan sige noget konkret om i de senere år? Altså, hvis vi tager, lad os sige, så den Vesteuropa, altså den rige del af Europa, som vi jo tilhører, der har vi jo set en meget markant tendens de senere år, og det er et fald i antallet af flygtninge og asylsøgere. Jeg synes jo selv, det er lidt markant, at Vesteuropa i en periode, hvor vi står med det største flygtningeproblem efter 2. verdenskrig, ser næsten en halvering i antallet af flygtninge og asylsøgere i vores del af Europa, altså i Vesteuropa, EU-landene. Hvis vi tager hele Europa, ja, så er det en lidt anden tendens, men det vi ser i øjeblikket er jo altså, at Vesteuropa, EU, skærmer sig af, og lande som Kroatien, Slovenien, må tage den del af flygtningene, som hører til vores region, så at sige. Der er en tendens, hvor man tidligere talte om den regionale flygtningepolitik. Når vesteuropæiske lande talte om det i FN-regi i forhold til Afrika, Asien og andre steder, ja, der var regionerne hele, altså alle landene, så at sige. Hvor nu taler vi om et nærhedsprincip, fordi nu har vi lige pludselig selv fået problemet, og nærhedsprincippet går altså ud på, at det er de umiddelbare nabolande. Og det er da rigtigt, at vi hjælper meget med økonomisk støtter på anden måde til for eksempel Kroatien, Slovenien, gennem Dansk Flygtningehjælp, Røde Kors og andre. Men det er jo altså også noget for de her lande en gang imellem at få flyttet folk ud. Må jeg spørge dig, når vi var inde på, at selvom Sverige og Tyskland tager flere, så tager vi alligevel en pæn og nydelig del af det globale flygtningeproblem her i Danmark, i hvert fald relativt til mange andre lande. Er det sådan, at vi er særlig attraktive for flygtninge i Danmark? Altså at Danmark er en slags magnet, der trækker flygtninge til sig? Der må man så sætte op og sige, hvad er det for nogle ting, der kan interessere en person, der sidder i et hjemland og gerne vil ud? Hvad er det, der trækker? Lad os nu sige, at det, der trækker, det er, at man er enlig mand og forfærdeligt gerne vil gå arbejdsløs og være på understøttelse. At det er ligesom visionen for ens liv, og man vil heller ikke giftes i øvrigt. Så er Danmark relativt attraktivt. Omvendt, hvis man gerne vil have arbejde, man gerne vil have sin familie eller stifte familie på et tidspunkt, så kan der siges noget som familieydelser i Frankrig er betydeligt større, bedre, end det vi ser herhjemme.
Arbejdsmarkedet er det jo betydeligt lettere at komme ind på i mange af de lande syd for os. Et meget stort sort arbejdsmarked, blandt andet, som vi ikke har i nær samme omfang herhjemme som andre steder. Men hvis vi skal se på, hvad er det for nogle ting, folk i virkeligheden ser på, så er det hverken sociallovgivning eller arbejdsmarked eller den slags ting, når man står og er på vej afsted. Det, man ser på, det er punkt 1. Er der andre fra mit land, er der nogle grupper, altså tamiler, iranere eller andre, jamen så er der en tendens til, at man tager derhen. Er der et land, der har profileret sig særligt i mit hjemland? Der er der en lidt sjov historie, fordi lige pludselig så vi herhjemme en lille gruppe folk fra Bahrain, der kom til Danmark, der altså valgte Danmark. Jeg ringede rundt lidt til nogle kollegaer i andre lande og spurgte mig, har I set nogle af de her flygtninge hos jer? Hvad er det? Nej, det kendte de ikke noget til. Snakkede vi lidt med dem, og hvor de sagde, jamen grunden til, at vi kom til Danmark, er da professor Globs skyld tilbage i 50'erne, hvor han gravede, og Danmark blev kolossalt flot profileret i Bahrain. Så nu stod vi og skulle flygte. Selvfølgelig vælger vi Danmark som et humanitært land. Sådan er der en lang række elementer. Må jeg lige spørge, fordi du kom ind på mange ting undervejs. Jeg spurgte dig, om Danmark var en magnet, eller var særlig attraktiv at flygte. Hvad er din konklusion? Min konklusion er nej. Altså, der er betydeligt flere folk, der taler fransk og andre lande. Men lad os nu sige, at vi ville have endnu færre flygtninge, end vi får, og du har forklaret, hvordan tendensen har været mod et fald i det rige Vesteuropa i de senere år, og vi tager faktisk imod færre flygtninge. Men hvis vi ville være endnu skrabere, vi ville skrue tallet længere ned, vi ville ikke tillade flere flygtninge at komme hertil, ville konsekvensen af at lave en strammere lovgivning gøre det sværere for folk at opnå flygtningestatus osv. Ville det være, at der så slet ikke kom nogen flygtninge? Man kan selvfølgelig gøre det så umuligt at komme ind. Altså vi kan udkommandere militæret til at passe på vores grænser, forstærke mangedoble politiet til at lave øget kontrol på gader og stræder, alle dem, der er lidt mørkere i løden end gennemsnitsbefolkningen. Men ellers, erfaringerne fra Tyskland, hvor man jo har strammet ganske voldsomt op de senere år, er, at bedste vurdering, det er, at folk de kommer ind illegalt, og altså søger ligesom uden om myndighederne og ud på det sorte arbejdsmarked, der eksisterer i de her lande. Jeg tror ikke på, at man kan bremse ved en øget stramning af lovgivningen. Og derudover, hvis vi begynder at ikke vil tage imod flygtninge, de folk, der ikke har andre steder at finde beskyttelse, jamen så er det jo altså en underminering af vores humanistiske grundlag, som jo altså er et væsentligt del af vores demokratiske samfund. Jeg er selvfølgelig helt enig med dig i, at vi både juridisk og moralsk bør tage imod disse flygtninge. Men jeg vil godt alligevel tilspidse spørgsmålet en lille smule og så sige, er der nogle fordele ved, at de flygtninge, man har, er ulovlige flygtninge snarere end lovlige flygtninge? Det er der måske nogen, der synes. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at en væsentlig del af industrien i visse europæiske lande bygger på illegal indvandring, på en meget billig arbejdskraft. Og jeg mener, at det kan gå hen og blive en social bombe under Europa, som man skal være opmærksom på, hvor vi altså herhjemme har en betydeligt mere reguleret form. Altså vi har et system, hvor indrigsministeren hver nat, når hun går i seng, vil hun jo gerne vide præcis, hvor mange der opholder sig her i landet. Det er vi bygget op over mange år, og det tror jeg klart har sine fordele. Der er ikke flere spørgsmål i første omgang. Jamen tak til dig. Jeg vil spørge Hasselbalch, har du et spørgsmål at stille til Morten Kjærum? Jeg synes lige, jeg har et spørgsmål i forlængelse af en konstatering. Altså, vi har et forsvar. Vesteuropa kunne forsvare sig mod kommunismen, de kunne forsvare sig mod Hitler. Skal vi ikke være enige om, at hvis man ønsker at forhindre folk i at komme hertil, når de stiller op med en kuffert, så kan det gøres. Det kan gøres. Jo, men og i forlængelse deraf vil jeg så godt spørge, så kan de svare samlet. Er det ikke rigtigt, at hvis vi skal have rettet op på den situation, der nu foreligger ude i verden, og hvor vi jo hører, at institutionerne er under sammenbrud, regeringssystemerne er under sammenbrud i visse regioner af verden, så må vi bruge pengene der, hvor de kommer flest til gode. I Danmark koster en asylant mig bekendt omkring 100.000 kroner bare i denne såkaldte integrationsperiode. Jeg har lige været i Østafrika i Kenya. Kan man, hvis man overhovedet får arbejde, så kan man tjene højst 15 kroner om dagen. Og så spørger jeg dem, det kan vel ikke bare være et spørgsmål om konkurrence i, hvilke lande der tager flest. Det må være et spørgsmål om, hvordan bruger vi pengene bedst, og hvordan kommer der altså den største effekt ud af de midler, vi bruger. Og så kan det være, at vi bliver nødt til at sige beklager, men de 100.000, vi skulle have brugt på dig, kommer vi altså til at bruge nede i dit hjemland, for ellers ender det her rivende galt. Er de enige, eller? Jeg er fuldstændig enig, fordi det er jo også realiteterne.
Det er jo den måde, det fungerer på i dag, at, som jeg sagde, 90% af verdens flygtninge er i tredje verdens lande, og de bliver støttet af blandt andet den danske regering på en flot måde af flygtningehøjkommissariatet. Så det er realiteterne, og så er der en lille gruppe tilbage, der altså ikke har mulighed for at få beskyttelse i sit umiddelbare hjemland, eller i nærheden af sit hjemland, og så altså rejser over nogle længere afstande, og det er der mange grunde til, som jeg for meget kom ind på her, men det kan faktisk kortlægges. Jeg vil godt sige en ting i forbindelse med det, de var inde på med økonomien. At folk, det er fattigdomskløften, og vores hjælp skal bruges på en anden måde. Den allerbedste måde at løse de her problemer på, er jo ikke gennem hjælp, men gennem det at åbne vores markeder for de lande. Så der kan komme gang i en udvikling, en økonomisk udvikling, der kan give håb, i modsætning til nu, hvor vi ser en mere og mere elendig økonomi, en stigning af fundamentalisme, konflikter, der fører til flygtninge i helt traditionel forstand. Jeg er helt enig i det. Jeg er fuldstændig enig i det. Jeg vil godt holde fast i, at vi står i et forfærdeligt dilemma, fordi hver gang vi siger ja til en, som måske ikke engang er ægte, måske ikke engang har de behov, den pågældende påstår, så siger vi måske nej til 100, det hvor han kommer fra. Og måske lykkes det ikke at få rettet op på forholdene, og så kan der jo komme en situation, hvor vi simpelthen drukner i et kaos også heroppe. Jo, men der er jo den del i politikken, at er der en mulighed for at returnere vedkommende til et sikkert sted i nærheden af hjemlandet, så gør man det. Det er det, der hedder første asyllandsbegrebet. Det har man gjort igennem 80'erne. Det er altså en lille gruppe, der ikke har haft mulighed for at få beskyttelse andre steder. Iranerne, irakerne og andre. Jeg siger tak til Morten Kjærum, fordi du ville komme, og det gælder også for dig, at skulle du finde et eller andet, som du synes, du for din samvittigheds skyld må ind med på et tidspunkt, så må du prøve at fange min opmærksomhed, ellers så tror jeg ikke, du får ordet igen. Tak fordi du kom. Hasselbalch, dit vidne nummer 2 er... Det bliver borgmester Per Madsen. Og så vil jeg bede borgmester Per Madsen fra Ishøj, socialdemokratisk borgmester i Ishøj Kommune gennem mange år, komme i vidneskranken. Og værsgo, Ole Hasselbalch. Og jeg kan sige, at jeg har inviteret Per Madsen, fordi Per Madsen var en af de første, der i og for sig blev opmærksom på de problemer, vi står i dag. Og af den grund blev han jo hetzet, men han blev opmærksom på det og har sagt en del ting, som man sidenhen har måttet give Per Madsen ret i. Hvor længe er det, Per Madsen, du har beskæftiget dig med disse ting? Siden 1953. Ja. Må jeg så spørge, du lavede i sin tid en undersøgelse, jeg tror der var i 1991, som viste, det var Eivind Vesselbo, der lavede den for jer derude, som viste, hvorledes 145 tyrkiske gæstearbejdere i årene op til 1990 gennem familiesammenføring og fødselstal og så videre voksede i antal, således at de var blevet til 1824, tror jeg det var. Og jeg vil godt spørge dig om nu, hvordan er mulighederne for nede på gulvet i en kommune at indpasse om man så må sige, så mange mennesker i en dansk hverdag på en måde, som er til at leve med for alle parter? Ja, man må jo nok sige, at værktøjet til at gøre det med er ret begrænset, men jeg vil da gerne understrege, at Vesselbos undersøgelse, den gik jo ud fra en start i 1970 med 125 mænd, som resulterede i, at 21,7 personer er blevet sammenført per mand. Og det altså hvert menneske er blevet til 21 pludselig? Ja, og det har vi undersøgt i 1993. Undersøgelsen blev startet, eller rapporten blev lavet i 90, og i 93, da det var udløbet, så undersøgte vi, hvordan var virkeligheden så blevet. Og det er altså et forløb efter det såkaldte indvandringsstop, og et forløb, som er fortsat helt op til? Ja, det er med de gældende regler. Ja, okay. Sådan at vi kan sige, at der bliver en forøgelse 52 gange, når man lægger denne forøgelse ind. Det er jo ganske voldsomt. Hvordan kan det håndteres i en kommune? Hvordan kan disse mennesker integreres i en dansk hverdag? Er det muligt, eller har de givet op? Det er jo meget karakteristisk, at mange indvandrere af forskellige nationaliteter har vidt forskellige interesser i, hvad de erhvervsmæssigt vil beskæftige sig med. Og man må nok sige, at vi har en stor koncentration af tyrkere, og der oplever vi så, at det er svært i dag at finde beskæftigelse. Da de kom hertil, havde vi en stor gruppe virksomheder i hovedstadsområdet,
som var fremstillingsvirksomheder. Nu er de jo rejst vestpå, som man siger, og vi mangler 100.000 arbejdspladser, og det har jo bevirket, at der ikke er ret meget for dem at lave, og de slår sig derfor på handel og andre ting, som nomadefolk jo har gjort i årtusinder fra de egne, hvor de kommer. Hvordan fungerer de i skolerne? Altså, hvordan kan de indpasse sig i skolerne? Der er, undskyld, jeg gentager det, jeg har jo blevet meget angrebet, fordi jeg har sagt visse ting omkring de her, og de er altså ikke særlig boglig minded, når de kommer fra landsbyerne i Tyrkiet, i bjergegnene. Og vi er så heldige i Ishøj, at vi nu er nået op på 882 tosprogede elever, ud af et samlet skolevæsen med 2673. Og det skal vi jo så finde ud af, hvad det er, de kan tilføre os af gode ting og så videre. Foreløbig må vi konstatere, at indvandrerne er begyndt at beklage sig over, at der er for få danske elever i klasserne. De får for lidt inspiration til det danske sprog. Så vi ville jo meget gerne have lov til at lave en form for fordeling, sådan at i skoledistrikterne boede der en rimelig andel af indvandrere og flygtninge, sådan at man kunne håndtere det. Men i øvrigt så mener vi, at Ishøj Kommune, der nu er oppe på at have omkring 4.000 fremmedsprogede, når vi tæller dem med, der er blevet danske statsborgere, for Undervisningsministeriet meddeler os jo, at hvis en af hovedpersonerne i familien er fremmedsprogstalende, så skal barnet betragtes som fremmedsproget. Og derfor skal der indledes de tiltag og de tilbud, som enhver fremmedsproget får i kommunen. Og det er altså kompliceret, kan jeg forstå. Det er kompliceret, men det er også meget udgiftskrævende, og det betyder, at der bruges ganske store antal personer i undervisningssektoren. Cirka 35 personer mere, end vi ville have haft, hvis der kun var danske elever i vores skolevæsen. Per Madsen, de har sagt en gang, at de oplever, at der kommer elever i skolen, som har fået dansk statsborgerskab, og som ikke kan tale dansk. Altså vil det sige, at alle dem, som er blevet taget ud af udlændingestatistikken, de stadigvæk kan risikere at være fremmedsproget, når de kommer i skolen? Ja, det er jo en ganske naturlig ting, fordi de fleste, der når til skelsår alders og skal giftes, og som er muslimer, de henter ægtefællen, enten det er en mand eller kvinde, i hjemlandet. Og vi har så at sige ikke så mange, som der er fingre på en hånd, der ikke har gjort det. Jeg er kun bekendt med to ægtepar, der er dannet ved herboende personer. Så det er meget vanskeligt at få familier dannet, hvor begge to har brugt det danske skolevæsen og har det som baggrund for deres børn. Det vil sige, så står de med danske statsborgere, som sådan set taler et andet førstesprog. Jeg tror simpelthen, at man må være ærlig at sige, at af nemhedsgrunde, så taler man det, der ligger lettest for. Og det er kun de meget kontante af indvandrere, der virkelig vil fremad. Det er kun dem, der giver sig til at tale dansk. Det vil sige, at statistikken over antallet af udlændinge er ikke nok til at give os et indtryk af, hvilke problem det er, vi skal håndtere i samfundet. Overhovedet ikke. Må jeg spørge, den information, de får af officielle kanaler, er de tilfreds med den? Jeg tænker for eksempel på den statistiske information. Nej, jeg er meget frustreret over at være vidne til den måde, at man fra statsmagten her i landets side håndterer disse her spørgsmål. Jeg oplever gang efter gang, at der er stor diskussion om, hvilke ting, der må undersøges. Der er ikke noget, der hedder, at man kan gå hen og stille et spørgsmål og få det undersøgt. Det skal vurderes på den ene og på den anden måde, og er der den mindste chance for, at man kan tage det ind under, at det måske kunne være diskriminerende på den ene eller anden måde, så bliver der slået en bom ned, og så er det umuligt. Vi ved ikke, hvor mange der ligger i hospitalsvæsenet i hovedstadsområdet af indvandrere. Kommer man selv på hospitalet, oplever man, der er mellem 20 og 30% til tider. Men det er ikke noget, der bliver katalogiseret, det er ikke noget, vi ved, det er ikke noget, man kan få nogle oplysninger om, hvad det koster. Det vil sige, at man forhindrer dem som borgmester i at have et fornuftigt planlægningsgrundlag. Ikke meget alene som borgmester, men i det hele taget samfundet.
Godt, man må handle i blinde. Må jeg så spørge om, hvis den nuværende udlændingepolitik fortsætter, hvad tror de så, der sker? Der vil der ske det, som der er sket alle andre steder, hvor man har bildt sig selv og andre ind, at man kunne etablere multietniske samfund, at det kollapser på et tidspunkt, fordi der følger stor fattigdom med. Og når man ikke vil acceptere at bo sammen med fattige mennesker, det er der jo en vis gruppe af vores befolkning, der ikke vil, så sker der konflikter, og specielt når det udarter sig, som der har gjort i de sidste 20 år her i hovedstadsområdet, hvor en stor gruppe af folk, der har haft forskellige former for beskæftigelse, de er sat udenfor. Her skal man jo helst være et eller andet halvstuderet røver for at få noget arbejde efterhånden. Der er jo ikke plads for dem, der kun kan bruge hænderne og klare sig med det. Det er slut, og vi må bare sige, at det er vanvittigt at blive ved med at importere mennesker her til landet og familier hertil, som udelukkende har det, de kan bruge deres hænder til. Kort sagt, hvis det fortsætter, som det går nu, så kollapser det i et socialt kaos. Jeg mener, kaos. at vi får de samme tilstande, som man har set andre steder i verden. Det plejer at komme hertil nogle år efter. Ja. Tak til Hasselbalch. Thøger Seidenfeldt, har du noget at spørge Per Madsen om? Et enkelt spørgsmål. Jeg sidder igen her med de her kedelige tal fra Danmarks Statistik, og kan se, at vi i 1991, ikke i Ishøj, men i hele Danmark, havde 29.600 tyrkere. Og jeg kan se, at det tal i 1995 er steget til 34.967 personer. Og så spørger jeg, det er jo ikke noget, der hedder 1 til 51, det er ikke noget, der hedder 1 til 21, det er ikke noget, der hedder en fordobling. Jeg er ikke så god til procentregning, men det kan vel knap nok sniges op på 20%. 5.000 mennesker altså i løbet af de her 5 år. Er det sådan, at du som borgmester stiller spørgsmålstegn ved de her tal fra Danmarks Statistik? Ja, det gør jeg. Jeg mener, at der er betydelige mangler ved den. Men det kan vi ikke komme ind på. Det trækker for mange spørgsmål frem. Men jeg vil bare sige, at du repræsenterer et blad, som har en meget speciel holdning til de her ting. Og det, jeg har undret mig over i mange år, det vil jeg gerne benytte lejligheden til at sige, det er, at hvis man havde skildret forholdene i Palæstina, i Israel på samme måde, som man gør herhjemme, så tror jeg faktisk, vi skulle have haft en anden redaktion i Politikken. Jeg synes, at der er en afgrundsdyb forskel imellem den måde, man ser på palæstinensernes forhold i Israel, og så den måde, man ser på forholdene her i Danmark for de forskellige fremmede nationaliteter. Men det er jo måske en anden historie. Men det tegner et billede af, hvilket blad du repræsenterer. Skal vi jo altså prøve på at vende det sådan, så det er Thøger, der hører dig, og ikke dig, der hører Thøger. Men jeg ved ikke, om du har et spørgsmål mere. Det er jo altid været en fornøjelse at tale om politikken, men jeg synes på den anden side ikke, der skal være for meget tekstreklame i udsendelsen, så jeg tror, vi vil lade det passere ukommenteret, det vi lige hørte. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, da det nu har været rejst i debatten, når jeg nu kommer med de konkrete tal, og borgmesteren vil ikke uddybe nærmere, hvorfor han ikke tror på Danmarks Statistik i den her forbindelse. Men det har været rejst fra Ole Hasselbalchs side, at der jo også er nogen, som får dansk statsborgerskab ved lov, som bekendt Folketinget vedtager hvert år en indfødsretslov, hvor at et antal mennesker bliver danske statsborgere. Derfor kunne jeg godt tænke mig at spørge, om Morten Kjærum for eksempel kunne komme op og fortælle os, hvor mange tyrkere er det om året, som bliver danske statsborgere, bare for at vi kan få en størrelsesorden i forhold til de tal, vi her snakker om. Ja, tak. Der er ikke flere af jer, der har hverken Hasselbalch eller Seidenfeldt, der har mere. Eller SF, hvis du kan tallet. Vi får tallet lidt senere. Jeg vil godt slutte af med at sige, når jeg står her, at vi ud af de 882 tosprogede elever har 204, som har dansk statsborgerskab hos deres forældre. Godt. Det er en fjerdedel. Tak for dit vidneindsats. Og så skal jeg høre, Thøger Seidenfeldt, hvem er dit næste vidne? Mit næste vidne er Niels Foss. Niels Foss, så vil jeg godt lige have afklaret det spørgsmål her først, før hr. Foss kommer op. Mit SF tror jeg kunne besvare spørgsmålet okay, om godt. Jamen, så beder jeg Foss om at komme herop. Nå, undskyld. Kunne vi ikke have det løst først? Vi løser det først. Godt. Ja. Men lad mig lige forklare, for du kommer først senere i talerrækken jo, at Ümit Necef er magister og ansat ved Odense Universitet som forsker, specielt i indvandringsspørgsmål og i øvrigt af tyrkisk oprindelse. Ja. Altså jeg vil ikke præcis tale om tyrker. I Danmark er der 34.600 tyrkiske statsborgere og plus cirka 5.000
naturaliserede, fordanskede tyrker. Alt i alt er der ca. 39.100 tyrkere, altså dansk statsborger eller ikke dansk statsborger. Det vil sige, at hele dette så at sige, hul i statistikken, som Ole Hasselberg og Per Madsen ved siden af, altså i danske statsborgers, hvis statsborgerskab man betvivler lødigheden af, så at sige, det drejer sig om alt i alt 5.000 mennesker, bare for en ordens skyld. Godt. Ikke lødigheden. Det var Per Madsen, der sagde det. Den næste i vidneskranken er Niels Foss, formand for Dansk Flygtningehjælp, tidligere direktør i Foss Elektrik og i FL Schmidt. Det er Thøger Seidenfaden, der starter med at stille spørgsmål. Ja, jeg vil godt stille dig nogle spørgsmål, både i relation til dit arbejde som formand for Dansk Flygtningehjælp, men også som erhvervsmand. Og lad mig først spørge, vi hørte før Morten Kjærum fortælle om, at Vesteuropa som helhed tog imod færre flygtninge, der var færre, der fik flygtningestatus i Vesteuropa gennem de seneste år. Hvordan har udviklingen været i Danmark for Dansk Flygtningehjælp? Er det sådan, at I står over for problemer, I ikke kan magte, eller hvordan bedømmer du udviklingen for folk, der får flygtningestatus gennem de senere år i Danmark? Den er faktisk gået i nogle bølger. Fra oprindeligt ret få, så kom der en stor bølge, og så gik det ned igen. Så gik det op igen, og så har det været faldende for de flygtninge, som ikke er jugoslaver. Men oven i dem har vi jo fået en masse jugoslaviske flygtninge. Jeg tror i alt der er omkring 17.000 jugoslaviske flygtninge. Vi vil vende grundigt tilbage til de jugoslaviske, til de bosniske flygtninge senere med nogle vidner, jeg vil føre. Men lad mig høre, hvad er så størrelsesordenen i dag af det, som altså er de øvrige flygtningegrupper? Der kommer cirka i år, regner vi med, cirka 16.000 flygtninge til Danmark, hvor vi afviser cirka halvdelen. Og for et par år siden, så kom der 8.000, og det var stadigvæk cirka halvdelen, man afviste. Så det er altså netto omkring godt 3.000, der kommer ind i Danmark i år, regner vi med. Netto 3.000 flygtninge til Danmark i år? Ja. Så vil jeg spørge dig, man har jo talt noget om, i visse kredse i hvert fald, at Dansk Flygtningehjælp så at sige selv har en interesse i, at der kommer flygtninge til landet, selv har en interesse i at tjene penge ved medarbejdernes forhold osv. osv. Der vil jeg spørge dig som erhvervsmand, som jo har prøvet at have med andre virksomheder at gøre, som her har altså med Dansk Flygtningehjælp som virksomhed at gøre. Er det sådan, at dine medarbejdere er bedre lønnet eller har bedre forhold, end det du kender andre steder fra? Bestemt ikke. Vi skal jo følge statens lønninger. En hel del af det meste af vores arbejde bliver lønnet af staten, fordi vi er entreprenører for staten. Så vi skal altså også i de andre stillinger følge de normeringer, der gælder for staten. Jeg må nok sige, at jeg har haft nogle besvær, for eksempel med at skaffe en økonomidirektør, en økonomichef, for vi har over 1 milliard i omsætning, og det kræver virkelig meget af en økonomichef. Men vi kan ikke tilbyde de lønninger, som de kan få for eksempel i en mindre virksomhed i Danmark, så det er et stort problem at finde den rigtige mand med store kvalifikationer. Tilsvarende er generalsekretæren lønnet langt under, hvad man vil give en lignende virksomhedsleder i en stor foretagende. Og for en ordens skyld, så må jeg også sige, at jeg selv er ulønnet. Du er selv ulønnet som formand for Dansk Flygtningehjælp. Ja, jeg skulle måske for de seere, som hørte det med omsætningen på 1 milliard, sige, ja, det er så lidt under Politikens omsætning, bare for at tage et sammenligningstal. Der er bare den flygtningeadministration i Danmark, det er lidt under Politikens omsætning. Der er bare den forskel, at Politikken vil jo gerne tjene penge, men vi er jo en non-profit organisation, vi skal ikke tjene penge. Det var et forsøg på i al beskedenhed at vise, hvor relativt lille et tal, der trods alt er tale om. Selvom jeg selvfølgelig er stolt af, at Politikken har en omsætning på over 1 milliard. Politikken måske også med TV2's omsætning. Ja, det er nogenlunde samme størrelsesorden. Lad mig vende tilbage til fortsætte med mit næste spørgsmål. Hvad var egentlig baggrunden for, at du som erhvervsmand valgte at gå ind og tage det ret store arbejde for dig ovenikøbet ulønnet som formand for Dansk Flygtningehjælp? Det skyldes jo for det første, at jeg fik en enstemmig opfordring fra medlemsorganisationerne. Vi er jo en paraplyorganisation med en række humanitære, næsten alle Danmark-organisationer som medlemmer. Og så skyldes det, at jeg fik den opfordring, som jeg følte var en udfordring, og ikke mindst fordi jeg selv har været flygtning i Sverige under krigen, og prøvet selvfølgelig en mild form til, hvordan så mange andre flygtninge oplever det at være flygtninge, og ved hvilke vilkår man er under. Hvad er så dit budskab til den del af samfundet, som du kommer fra, erhvervslivet i Danmark, med den måde, de håndterer flygtninge og for den sags skyld også indvandrerproblemer med de erfaringer, du nu har gjort der? Ja, jeg vil appellere til en meget større anstrengelse fra samfundets side, og specielt fra erhvervslivets side, for at søge at integrere flygtninge i det danske samfund. Vi har jo stort besvær med at få folk til at få arbejdspladser. Jeg kan nævne en meget kvalificeret iraner, som er ingeniør. Der er søgt over 200 stillinger uden at få skriftligt svar.
uden at få lov at få en samtale, altså skriftlige ansøgninger. Så tog han sin ansøgning og modificerede den lidt og gav sig selv ringere kvalifikationer og skrev dansk navn på. Han blev omgående indkaldt til samtale. Og derfor mener jeg, at man må overvinde de vanskeligheder, der er ved sprog og kommunikation, og sørge for at anstrenge sig for at ansætte flere. Og ikke udelukkende som løntrykkere. Lad mig så spørge, også ud fra din baggrund som erhvervsmand, dette med at tage imod påvirkninger udefra og have medarbejdere og kontakter med udenlandske statsborgere eller folk, som bliver her i lang tid og måske bliver danskere. Ser du det som noget, som er isoleret til flygtningeområdet, eller ser du det som en del af en almindelig samfundsudvikling? Det er jo en almindelig samfundsudvikling, at der kommer flere og flere udlændinge, der arbejder i Danmark, fra Europa, fra Amerika, og det synes jeg er en god ting. Så det vil ikke overraske dig, når jeg fortæller dig, for nu at vende tilbage til mine tal her, at der er lige så stor en stigning i antallet af EU-borgere i Danmark, som i antallet af tyrkere i Danmark i den 5-årsperiode, vi har talt om. Det vil ikke overraske dig. Nej. Det er vel også mange danskere, der søger ud og får job rundt omkring. Heldigvis ikke som flygtninge. Ikke som flygtninge, nej. Jamen, jeg har ikke flere første spørgsmål i første omgang. Ulla Hasselbalch. Må jeg lige sige, for god ordens skyld har jeg fået en undersøgelse frem over, hvad betydningen har været af de statsborgerskaber, der er uddelt. Så vidt jeg hurtigt kan se, så er der altså faldet 70.000 ud af skabet pludselig som led i fremmedstatistikken. Man lavede i 91 i Danmarks Statistik en opgørelse over, hvad betydningen var af disse tildelte statsborgerskaber. Antallet var 35.504 fra 1981 til 1994. Og så vil jeg henholde mig til det, Per Madsen sagde. Jeg tror ikke mere på Danmarks Statistik, men jeg vil bede de herredamer gå ud og kigge på gaden. Og man kan jo tælle op i de københavnske skoler, der er nu en fjerdedel i folkeskolerne af fremmedsprogede børn. Og man har regnet ud, at man kommer op på omkring 35-40% inden årtusindskiftet. Det vil sige noget, som ligner, at pludselig er halvdelen af landets hovedstadsbefolkning sådan set har en fremmed baggrund. Men det er ikke et spørgsmål til dem. Til dem, de tal, jeg giver, det er jo helt klart, at de folk vil få noget behandling. Så ja, der kan jo ikke være noget diskussion om det. Det er blot for at få det i relation. Gå ud og se, hvad der foregår på gaden. Men Niels Foss, der er ikke mellem dem og mig uenighed om, at vi må gøre noget for at forholde på det problem her. Men der er mellem dem og mig en betydelig uenighed om den rolle, flygtningehjælpen har. Jeg føler som person, at det er alt for dyrt at administrere denne hjælp gennem flygtningehjælpen. Jeg bad en regnskabsmand om at gå igennem indsamlingsregnskaberne fra indsamlingen 1990, hvor man samlede ind til flygtninge ude i verden. Og den pågældende påstår, at ud af de 20 millioner, der blev indsamlet, og hvortil der jo kommer nogle renter, og så fradrags indsamlingsomkostninger, så er der kun til og med 1994 sendt 7,6 millioner ud i verden. Det synes jeg er et ringe resultat, og jeg bliver endnu mere uforstående, når jeg bemærker følgende. Jeg har set, at i årene, Rigsrevisionens beretning over flygtningeadministrationen i årene 1989 til 1992, der siger statsrevisorerne, at man må koordinere den interne kontrol, og at dansk flygtningehjælps interne kontrol bør styrkes. Der er altså med andre ord, siger de, der er noget, der slingrer i pengeforvaltningen. Jeg har så forsøgt gennem TV2 at få udleveret revisionsberetningen fra flygtningehjælpen her for året 1994, og det har man ikke kunnet få udleveret. Men på mystisk vis har jeg altså alligevel på en eller anden måde fået denne revisionsberetning her. Og jeg har fået udkastet til repræsentantskabsmødets beretning fra 7. juni 95, udkastet, altså det ucensurerede eksemplar, hvor et af repræsentantskabsmedlemmerne taler om graverende fejl i administrationen af pengene. Og jeg kan slå op i revisionsberetningen og for eksempel se et sted, at der er, det er på side 336, vedrørende indtægtsdækket virksomhed, der er forsvundet 512.000 kroner, man ikke kan redegøre for, og det beder man så om, at Statens Regnskabsdirektorat skal afklare differencen. Og nu siger jeg det barest og lige ud, Niels Foss. Hvis jeg kom til min rektor og sagde, at jeg kunne ikke finde ud af, hvor 500.000 kroner var blevet af, så fik jeg en tjenestemandssag på halsen inden for de første 10-15 sekunder. Så vil jeg bede dig om Derfor vil jeg blot spørge, kan de ikke godt forstå, at vi er nogen, som synes, at administrationen af flygtninge i dette land, administrationen af flygtninge, bør henlægges til en normal offentlig forvaltningsmyndighed? Jeg er fuldstændig overbevist om, at Dansk Flygtningehjælp kan gøre det, og gøre det billigere, end kommunerne gør det.
Jeg mener, at vores administrationsudgifter de ligger under 10%. Jeg ved, de ligger under 10% af vores samlede udgifter. Og specielt på det enkelte flygtning er vi nede på 6-7%. Så det er meget billigt. Med hensyn til revisionsberetningen med den forsvundne $500 million, der vil jeg bede dem om at gå ind i Indrigsministeriet, for det er der, de er forsvundet, og ikke hos os. Vi har selvfølgelig en stor virksomhed med mange mennesker, der bliver begået fejl hister her. Der er bogføringsfejl, det må vi indrømme. Der har været ting med sprogskolerne, hvor overenskomsterne med amterne ikke har været i orden. Men til syvende og sidst, så har vi underkastet en gennemgribende revision fra statsautoriserede revisorer. Vi har intern revision, vi har rigsrevisionen, vi har krydset, jeg har nær været på det ord i hovedet osv. Men der er ingen tvivl om, at der er enorm kontrol på det. Der har været fejl, det erkender jeg, og det er der vel også i enhver virksomhed, som har en større bogføring, og det bør være bedre. Men deres egne repræsentantskabsmedlemmer har altså noteret graverende fejl. Men det er jo repræsentantskabsmedlemmer, Niels Foss, for nogle år siden skulle vi have mødtes op på rolighed, på ejendommen rolighed. Og der fortalte det konservative Folkeparti, som havde inviteret dem og mig op til at snakke med sig, at de havde nedlagt veto mod min deltagelse. Der altså var således, at de konservative åbenbart ikke havde godt af at høre på det, jeg havde at fortælle. Hvorfor gjorde de det, Niels Foss? Fordi der er så mange måder at diskutere på. Jeg havde set dem lave en diskussion før, hvor de hævde nogle vilkårlige tal, og de var lige ved det nu, ud af luften, som har ikke noget at gøre med det store sammenhæng. Og det drejer sig om, det er jo en saglig diskussion om at behandle de fremmede, og ikke nogen ligegyldige tal, som ikke har nogen kontekst. Det vil sige, en slags form for diskussion, der var ingen formål i at føre. Den revisionsberetning, som de har forsøgt at holde hemmelig for TV2, det er altså